Det her er appen Mine Cirkler. Det er en ret enkel app, som består af en række adfærdskort, som skal hjælpe til at give overblik og struktur over forskellige sociale situationer. Den er på norsk, men teksterne er ret nemme at redigere i, og man kan også ændre overskrifterne, ligesom man også kan tilføje nye emner. Jeg kan lige starte med at vise, hvordan man ændrer en overskrift. Trykker redigere. Jeg vil vælge redigere jobskole. Så ændrer vi teksten her. Der bare står job. Så trykker vi Laura eller gem. Og så er den gemt. Hvis jeg prøver at gå ind på teksten for at se den. Her er et eksempel på en tekst, som jeg lige har hurtigt oversat til dansk. Og man kan bevæge sig ind i 2 niveauer. Så man kan have yderligere en liste af tekster her under job. Trykker man tilbage igen. Og her er et eksempel på en anden tekst. Ja, det er det. Og altså fordelen ved at have det på den her måde er selvfølgelig, at det er nemt at have de her sociale kort med rundt, når man har det på sin telefon. Den er lavet til Android og iPhone